Jeg lurer bag en slåen, der står jeg ganske nær. Slåen bær, det er lige ved at være sidste chance at plukke slåen derude, for frosten den er kommet. Og når frosten kommer, så går nogle af bitterstofferne bort fra slåenbæren, og den bliver væsentligt mere sød. Det har fuglene fundet ud af, og de kan på en meget, meget kort halv time flænse en slåenbusk på 3 meters højde for alt, hvad der findes af bær. Slåen har et kæmpe højt indhold af antioxidanter, mineraler og vitaminer. Det vidste vikingerne, og derfor så brugte de den i deres mjød. Senere hen i middelalderen, der lavede vi snaps af den. Englænderne tog ideen til sig. De har ikke været så meget til snaps, derfor så lavede de den i gin. Og jeg lavede den drink, som den dag i dag hedder slåen gin eller slow gin. Den er nem at lave. Så snart den har fået frost, så er der faktisk huller nok i skallen, eller skallen må vi kalde det, på bægeret. I gamle dage havde man romantiske forestillinger om, hvordan at man skulle bruge en sølvnål til at prikke huller. Andre fortællinger fortæller om, hvordan at man brugte tornene fra slåenbusken selv til at lave hullerne. Så snart den har fået frost, så er der faktisk krakeleringer nok i skallen til, at du bare kan hælde vodkaen, den smagsløse snaps, eller ginen over. Hvor meget gin, eller hvor meget smagsløs vodka eller snaps, skal der over sådan en portion slåen til en portion slåen gin? Jeg plejer at sige passende. Lav det sådan, som du selv kan lide den. Prøv dig frem. Personligt så kan jeg godt lide en tredjedel frugt til 2/3 snaps. Rigtig hjertelig velkommen derude. Det var Ras fra Ras Spag. Når naturen er absolut mest dejligt, lige her, syd for Viborg.